Vi er i tog, fordi vi blev kontaktet af et samarbejde mellem København og Aarhus Universitet, som har lavet en konference for nogle unge juniorforskere. De sidder her i togvognene, og så skal de jo have en samtale de næste 30 minutter. Vi er jo vant til at armere os med metoder, interviewguides og alt muligt andet, hvor man på en eller anden måde kontrollerer det rum, man taler i, og hvor min erfaring med menneskebiblioteket er, at alt kan ske, og man kan ende med at tale om noget helt andet, end det, der i virkeligheden var det skulle handle om. Jeg kan høre på mine kolleger, at det har været en ret vild oplevelse for dem allerede. We just met with a person who has bipolar disorder. For us as a researcher, I think it's very interesting to see how people cope with issues like that in their lives. And it was also very, I think, empowering for both her and us. It gave me more of an insight to how to approach people differently. And also how not to try and put them into certain boxes. Det gik rigtig godt, og det var rigtig spændende, og kunne godt forestille mig at læse mange flere bøger i fremtiden. Det var en virkelig fin oplevelse, og ret fint at gøre det i et tog. Der sker jo noget, når man taler sammen i rum, der flytter sig.